kender det, man står op om morgenen, og så har man ikke rigtig brugt sin stemme til noget. Så lidt hen på formiddagen, man har ikke sagt noget til nogen, så møder man nogen, der siger hej, og man åbner munden for at sige hej, men der kommer ikke noget ud. Og man ved, den anden tænker, han sagde ikke hej, så man halvanden skridt senere prøver man igen, og så kommer der kun sådan et lille... Kender det, når man går ind på et offentligt toilet, hvor der er mange toiletter at vælge mellem, f.eks. Storebæltsfærgen. Og man er helt alene, og så står man og leger den der leg inde i hovedet, gav vide, hvor ham med alle sygdommene gik ind henne. Når man står og kigger på de der døre og leger russisk roulette eller sådan noget. Ja, han har lavet den dør stå åben, den hopper jeg ikke på. Nej. Og man tager aldrig den nærmeste dør, for der løber de ind og bløder ud over det hele. Det ved man jo godt. Og nede ved det bagerste toilet, der sidder de og gemmer sig og sprøjter sig ud over det hele og sådan noget. Ja. Så man tager altid den næstbæreste dør. Den næstbæreste toilet, det er det mest tilfældige toilet, man kan vælge, simpelthen. Der kan lige så godt stå kun for raske uden på døren, simpelthen, ikke? Og så tænker man så meget over det, at man går ind, og så tænker over det, så glemmer man måske at slå brættet ned. Man sætter sig på porcelænet, uden at slå brættet ned. Og så tror man, man har fået alle sygdomme i hele verden, ikke? Aaaaaah! Hvorfor? Alle de andre sidder på brættet. Slap dog af, der er ikke noget, jeg er bange for. Jeg sidder altid på porcelænet, der skal ingen skid der. Kender det, man går på toilettet, og så kommer man ud med på en café, og så kommer man ind, og man gør det, man skal. Og så opdager man, at der er ikke nogen håndklæder, der er kun sådan en varmluftsblæser. Altså, mit liv, det er for kort til varmluftsblæser. Jeg skal dø om 14 dage, jeg gider ikke det her lort. Så hvis der er sådan nogen, så vasker jeg bare hænder, så gør jeg sådan her, så går jeg ud med lidt våde hænder. Så det kan der ikke ske noget med. Kender det, så kommer man ud på caféen, og så møder man en pige, man kender, som præsenterer en for hendes veninde. Det er verdens smukkeste kvinde, hun hedder Rebecca, og man vil gerne føde hendes børn og leve sammen med hende resten af livet, ikke? Og Rebecca, hun rækker sin smukke, velmanikurerede hånd frem mod en og siger, jeg hedder Rebecca. Man rækker sin hånd frem og siger, jeg hedder Paul, men jeg har lidt våde hænder, for jeg er lige ved at pisse. Kender det, man kommer gående ned ad gaden, så møder man en eller anden, man kender, som ikke så godt kan lide, og så går han hen og siger, ah, hej Paul, skal du noget på fredag klokken 4? Og det, der står skrevet i panden på ham, det er, hjælp mig med at flytte, ikke? Og det, man burde svare, det er, nej, jeg skal ikke noget særligt. Jeg tror nok, jeg har en aftale, hvorfor det, ikke? Men det, man svarer som alt, det er, nej, jeg tror ikke, jeg skal noget, hvorfor det, ikke? Og når han så siger, man skal hjælpe med at flytte, så er det for sent at sige, ja, så har jeg nok en aftale alligevel. Og kender han det, når man skal hjælpe nogen med at flytte, så er det første, han siger, når man møder op, det er altid, det var fedt, du kunne komme. Ej, men jeg synes også, det er vildt cool. Virkelig fedt at være her, altså. Og ting nummer to, han siger, det er, vi er desværre ikke blevet så mange, som jeg havde regnet med. Vi er ikke blevet så mange, som jeg havde regnet med, men det er min far i rullestolen og min søster med brokbindet. Lad os se at komme i gang. Jeg har det sådan, hvis jeg hjælper nogen med at flytte, så har de altid vildt mange unødvendige ting, der skal op på fjerde sal. Ikke? Altså, hvis der er en container i nærheden, så hjælper jeg dem gerne med at smide noget ud. Altså, hvad fanden skal den nar med to højtalere slappe dog af? Altså, Men man får altid hævn, fordi på et eller andet tidspunkt, man får altid hævn over den her nar, ikke, som har købt en stor bakke strynsel på steg med sky til, for at fejre, at vi hjælper med at flytte, ikke? Altså. Ej, der er sky, Fedt, jeg kunne komme, mand. Men man får altid hævn, fordi på et eller andet tidspunkt, når han står og læser et stort læs op i Avnerpengen, for hans opgave, det er at holde øje med bilen, det er klart, ikke? Og så står han og læser det her op for en, ikke? Og det er som et fjernsyn og et fuglebord, et akvarium, og så læser han en stumtjener over kors foran over, ikke? Og så siger han, kan du have det? I lige måde, siger jeg så er gået min vej. Det var fedt at være her. Jeg er selv lige flyttet, faktisk. Det var spændende. Vi var ikke så mange, som jeg regnede med, men... Jeg har lige fået en ny lejlighed. Det var et håndværkertilbud. Jeg tog ud for at kigge på den, så var der 5 håndværkere, der tvang mig til at skåne på en slutseddel, simpelthen. Det kunne jeg ikke sige nej til. En hyggelig lejlighed. Det er en etværelses med spisetoilet, som jeg er ret glad for. Så har jeg en skidekabine inde i stuen. Ejendomsmægleren sagde, at det var en liebhaverlejlighed. Jeg har nu fundet ud af, at en liebhaver, det er sådan en hesterace eller sådan noget lignende. Så, men nu bor jeg, altså, jeg bor alene efter min hund døde, ikke? Og det var lidt ærgerligt først, da hunden døde. Man tænker, der er ikke noget, der kan erstatte ens gamle hund, tænker jeg. Jeg vil ikke have en ny hund. Der er ikke noget, der kan erstatte gamle King, tænker jeg. Så går der sådan 14 dage, og så bliver det jo lidt trist at se på sådan en død hund. Altså, det er...
ligger inde i skidekabinen der. Det er så, så jeg bor alene, men jeg har gået i gang med at forbedre min lejlighed. Jeg har for eksempel lavet forsinket gulv ind i entréen. Min underbo er ikke så meget for det, men vi kan... Jeg har godt lide teknik. Jeg har lige købt en masse nyt software til mine brødrester, som jeg er glad for. Jeg har købt en fjernbetjening til mit køleskab. Så jeg kan skrue ned for det, hvis telefonen ringer. Jeg har repareret mit køleskab, så lyset tænder, når jeg lukker døren. Jeg synes, min mad skal have det godt, ikke? Og... Jeg har købt et bakspejl til min kondicykel. For selvom jeg er paranoid, kan der godt være nogen efter mig, det ved jeg ikke noget om. Købt to ringklokker til min kondicykel, det er kondi-ringklokker. De siger ikke noget, men jeg kan indstille, hvor stramt de går. Jeg er allerede oppe på 4,5, så det går rigtig godt. Jeg har købt en fjernbetjening til min remote. Hvis jeg glemmer fjernbetjeningen hen i vindueskarmen, så kan jeg styre den hen fra sofaen alligevel. I går, der vendte jeg min dørspion om. Så jeg kan se, om der er indbrud, når jeg kommer hjem. Vi gør jo dumme ting alle sammen. Hvis vi skal råbe noget til nogen, der står langt væk, så visker vi til dem. Vi er hernede. Og spørger, hvorfor visker du? Jamen, der er alt for langt til at råbe. Hvis der ikke er mere strøm på fjernbetjeningen, hvad gør vi så? Trykker bare lidt hårdere på knappen. Hvis vi kommer kørende ud af vejen på motorvejen, og der er skilt 800 meter frem, og vi ikke kan læse, hvad der står, fordi bogstaverne er lidt for små, hvad gør vi så? Så læner vi os 20 cm frem. 120 km i timen plus 20 cm. Og sidst, men ikke mindst. Hvis vi skal bruge nogle tændstikker, så tager vi æsken op, og så ryster vi æsken først. Fordi hvis det rester, så ved vi, der er tændstikker i æsken. Og så åbner vi æsken bagefter. Men hvis det ikke rasler, hvad gør vi så? Så åbner vi æsken for at se, hvad der er galt.